Den store ridderfest på Koldinghus er tilbud til alle 4. og 5. klasser. Her deltager alle elever i slottets flotte renaissancedragter. Gennem festen i den smukke riddersal lærer de om Christian den 4., om Danmarks historie, om livet i renaissancen, om kongelig etikette, og de lærer danse pavane, som er en moderne dans i renaissancen. Ved den store ridderfest genskaber vi en fest, som kong Christian den 4. holdt på Koldinghus for næsten 400 år siden. Kong Christian den 4. havde lige vundet over Danmarks arvefjende Sverige i Kalmarkrigen. Det skulle fejres. Kongen indførte derfor en ridderorden, den væbnede arm, som skulle gives til de mænd, som havde udvist mod og mandshjerter under krigen. Efter ridderslagningen holdt man en fantastisk fest med dans og musik. En fest, der fandt sted i riddersalen på Koldinghus den 2. december 1616. Ja, jeg spiller Herold, og ja, jeg har ikke rigtig noget navn, men jeg er en af kongens budbringere, og skal følge ham til det meste af festen. Ja, jeg glæder mig helt vildt meget, det bliver rigtig sjovt, men desværre skal jeg så en kjole på, som jeg er sådan lidt sur over. Men det bliver sjovt at se, hvordan det kommer til at gå, især når vi skal danse. Jeg tror, det bliver rigtig sjovt. Jeg ved jo allerede, at jeg er Kirsten Munk, og så at jeg skal have en kjole på, som hun havde på. Og så kommer vi til at spise ved det bord, som er her bagved mig. Og ja, det er sådan cirka det, hvad jeg ved, vi i hvert fald skal. Det, jeg glæder mig allermest til i dag, det er nok at få kostymet på og hvad hedder det? Og spille selve skuespillet. Det bliver nok rigtig sjovt. Før vi kommer hen, der har vi haft om Christian den 4. i rigtig lang tid. Og så har vi så for ikke så lang tid siden fået vores roller, og så har vi øvet os rigtig længe på dem. Vi har forberedt os til den her dag. Der har vi brugt hjemmesiden, som der er blevet lagt ind. Og der har vi kørt på vores smartboard, har vi læst sammen og set billeder. Så har vi lavet et kronologisk forløb over Koldinghus. Fra start til frem til Christian den 4. bygget slottet. Så har vi været inde og læse lidt om Kalmarkrigen, fordi det er den der årsag til, at der bliver holdt den ridderfest på Koldinghus den 1616. Så har børnene fået udleveret deres roller, og dem har de læst på og om, og de har selv været inde på nettet og søgt flere oplysninger. Så har vi været inde på YouTube og se en pavanedans, som er optaget på Koldinghus. Og så har vi egentlig afsluttet med at snakke om den tid, det foregår i. Christian den 4.'s tid, bondesamfund, monarki, hvem blev valgt til rigsrådet, hvad fik de til gengæld for at blive valgt til rigsrådet, sammensætningen af samfundet, Christian den 4., som gav øl til de fattige for at undgå, at de blev syge, fordi vandet var dårligt. Altså sådan en hel masse ting har vi lige været igennem. Det vi prøver her, det er at genskabe den ridderfest, som Christian den 4. holdt her på Koldinghus den 2. december 1616. Og anledningen var, at Danmark havde besejret svenskerne i Kalmarkrigen 1611-13. Og Christian 4. var en fornuftig konge, som gerne ville belønne sine tapre mænd for deres indsats i krigen. Han var godt klar over, at det her var en sejr over svenskerne, men afgjort styrkeforhold mellem Danmark og Sverige havde den ikke. Så man kunne godt forestille sig, at i fremtiden også ville komme krige. Så derfor var det en god strategi at belønne sine mænd for tapperhed i kamp. For hvad så næste gang svenskerne troppede op til krig, så kunne man jo håbe, at der var flere, der ville møde op og kæmpe for Danmark. Samtidig så var i 1616 den tidligere hertug af Slesvig død, og der skulle indsættes en ny hertug. Så man kunne sige, at det er sådan en slags 2-i-1-fest, hvor Christian 4. både holdt sin ridderfest, hvor han belønnede sine mænd for deres tapperhed i kamp, samtidig med, at man udnævnte en ny hertug for Slesvig. Og stedet, det fandt sted, det er herinde, hvor vi står og riddersagen på Koldinghus. Fordi Christian 4. var en konge, der var på rejse i sit kongerige hele tiden. Han havde flere slotte, han disponerede over, så Koldinghus var et af hans yndlingsslotte, som han benyttede rigtig meget. Og riddersalen, hvor vi står inde i her, er faktisk bygget af Christian 4. i årene omkring 1610. Ja, det har været rigtig sjovt at blive klædt ud og lære alt muligt om Christian 4.
Ja, og oven i købet også lige på Lemhus. Ja. Ja, det har også været lidt underligt at have sådan noget mærkeligt tøj på. Ja, og så varmt. Det var så varmt, men da man fik det af igen, så tænkte man bare, jeg har haft det på, og så ville man have det på igen. Ja, så man slet ikke har det af. Nå. Fest i dag har været at have kostymet på og lære rigtig meget om den fjerde og være i den store ridder. Det bedste, synes jeg også har været, at det var, at vi blev klædt ud og spiste til ridderfesten, og så kom vi op i kæmpetårnet. Det var ret sjovt. Jeg synes, det bedste, men i hvert fald det sjoveste var at danse. Ja, det synes jeg nok også. Det sjoveste, det var nok at danse og så udrumpe de der skål. Det var meget sjovt, fordi så sagde man hele tiden skål, og så skulle man hele tiden drikke noget. Det bedste nok var, at det var, at vi fik lov til at være en anden person, end vi plejer at være. Sådan, så vi har noget fra fortiden i vores nye liv. Ja, kan man godt sige. Vi er en blanding af begge tider. Ja. Jeg synes, det var sjovt at holde en tale. Ja. Det har været en fantastisk dag i dag. Lige fra vi kom og til nu. Vi er blevet taget godt imod, og vi er blevet fulgt hele dagen. Vi har danset, vi har spist ved højbords, vi har haft de gamle dragter på. Vi har været i højtidelig stemning, og vi har haft det rigtig sjovt. Børnene har taget det meget, meget alvorligt på den måde, at de virkelig har levet sig ind i deres roller. Især da de fik de originale klæder på, så skete der lige noget der, og så blev de autentiske. Nu er vi færdige, og vi synes, at det har været rigtig godt, og vi har lært meget om den tid og de personer, der var i den, og vi har lært rigtig meget om Koldinghus. Jeg synes, det har været et rigtig godt arrangement, og jeg er rigtig glad for, at jeg blev spurgt om at køre herop, fordi jeg synes virkelig, det har været spændende at være med til, og det har været spændende at se børnenes indlevelse i det. De har virkelig gået op i det, og de har virkelig levet sig ind i det, de skulle, og de har også fået så godt forklaret, hvad de skal og hvorfor, og de var også lidt forberedt hjemmefra, og det synes jeg har været rigtig godt. Så jeg er virkelig glad for, at jeg fik lov til at komme med herop i dag. I var også for mit vedkommende. Ja, jeg blev ringet op med Andreas. Bedstefar, kan du ikke køre til Koldinghus der den 30. maj, for vi skal op og være uklædt som ridder, og mere fik jeg så ikke at vide. Og tænkte, nå, det lyder spændende, det vil jeg da gerne. Så jeg tog en fridag, og så sagde jeg til at køre. Det knev med at have forældre nok, de er også på arbejde, og jeg er også på arbejde, men det lykkedes. Og når først er her, og jamen, så lader man sig at rive med af stemningen på et gammelt hus, som Koldinghus jo er. Og så det med historien der fra Christian den 4. tid, og især selvfølgelig når dragterne kommer på, så sker der altså noget. Det har været en god dag. Ridderfesten på Koldinghus varer i 4 timer. Efter festen er der mulighed for et kongeligt bad i Slotssøbadet, der ligger 5 minutters gang fra Koldinghus. Slotssøbadet er et stort tropisk vandparadis med 7 forskellige bassiner, saunaer, dampbad, spa og en vandrutsjebane på 55 meter. Hvis I gerne vil overnatte i Kolding, har vi et samarbejde med et godt vandrehjem i byen. Det er Dan Hostel Kolding. Fra vandrehjemmet kan man se både Koldinghus og Slotssøen. Vi glæder os til at byde velkommen til den store ridderfest på det gamle kongeslot Koldinghus.